for ikke at have en have kørende op i vindueskarmen nu. Nej. Tusind tak for besøget. Selv tak. Nu skal vi have noget rigtig dejlig musik. Her får I Hjalmar med Dig og Mig. Sider og venter på dig. Du kommer, du sætter dig lige ved siden af mig. Alting smelter indeni, tiden flyver forbi. Som om der ikke er nogen, der betyder noget. Det er ligesom om, at dem, der er her alle sammen, er gået. Tusind tak, Hjalmar Sikke. Et dejligt nummer. Ja, tak. Det var så let. Det er næsten som om, man bliver taget med ud på en rejse. Man drømmer sig med. Og du skal ud og spille en masse i fremtiden? Masser, ja. Det kører bare derudad. Fedt. Tusind tak for besøget.